En mulighed. Altså ikke nej tak i hvert fald. Mukhtar med hurtigt modsvar. Wilczek! Ej! Et fuldstændig åbent mål. Militar Langtar. I spil ind centralt, hvor der er rigtig mange spillere. Prøv at se, hvor mange spillere der er centralt. Det er godt i Jung. Ikke offside. Case Laux, der hænger. Jamen, der er ikke offside overhovedet, men prøv at se det der godt lagt ind. Hurtigt spil. Kikser fra...